Hej. I dag vil jeg fortælle jer om 2019-filmen Thor Beautiful 2 Handle. Men inden vi går i gang, så abonner på kanalen og klik på klokken, så du ikke går glip af nye videoer. Mads-familien har været smuk i flere generationer. Mange beundrer deres skønhed, hvilket til gengæld giver dem mange penge. Deres ældste søn, Akis, er indflydelsesrig på internettet. Han har millioner af følgere på grund af sit udseende og betragtes som en kærlighedsguru, der hjælper mænd med at imponere deres yndlingsdamer. Far Parker er en tidligere hjerteknuser, der dattede mere end 1.100 piger, før han mødte sin kone. Hun kan for sin del også betragtes som en skønhed med maskuline træk og et fremtrædende overskæg. Endelig er den yngste søn, hovedpersonen Kulien, den mest attraktive af dem alle. Familien er vant til et liv i skønhed, bortset fra Kulien, som har svært ved at leve et normalt liv på grund af sin tiltrækningskraft. Han ønsker ofte, at han kunne være utiltrækkende, så kunne han gå ud og ikke blive forfulgt af skare af kvinder. Piger, der ser hans attraktive ansigt, ville blive skøre, besvime, trække sig i håret og ofte bløde fra næsen. Som følge heraf fik han aldrig en chance for at møde en pige. Han undgik så vidt muligt at gå ud i offentligheden og studerede derhjemme. Kulien har ingen venner at tale med, bortset fra sin kæledyrsfisk. Han spiller ofte kort med ham og taler højt til ham. Hans familie kigger spændt på ham gennem kameraet. De ønsker, at han skal have et normalt teenage-liv og gøre alt, hvad de kan, for at hjælpe ham. Akis viser ham ofte billeder af piger, så han kan møde dem. Kulien siger dog, at han ikke kan lide den slags piger. Han ønsker at blive bemærket for sin personlighed og interesse, ikke for sit ansigt. Dante hjælper på at få Kulien til at gå på date. Går familien videre. De planlægger og simulerer økonomiske problemer og overtale ham til at gå i skole. En nat, da Kulien vågner op for at drikke vand, lader hans forældre som om de er bekymrede for deres økonomiske anliggender. De erklærer pludselig, at de kun vil spise æg til morgenmad, indtil de tjener penge nok til at sende Kulien i skole. Kulien har det skidt med at have skabt så mange problemer for sine forældre. Næste morgen erklærer han, at han vil gå i skole i næste skoleår. Familien var glad, indtil han nævner, at han skal på en drengeskole. Selvom de ville have foretrukket, at han kunne have haft samvær med pigerne, er de tilfredse med at tage et skridt ad gangen. Et par dage senere skal Kulien i skole, og Akis giver ham en tur på sin knallert, men Kulien tager ikke hjelmen af. Han har planer om at have den på hele dagen for at skjule, at han er smuk. Planen bliver dog forpurret, da hjelmen tiltrækker mere opmærksomhed, end han havde tænkt sig. Kulien sidder stille og roligt ved sit sidste skrivebord, men bliver distraheret af Bøllen City og hans underordnede. Da læreren kommer ind i klasseværelset, bliver hun også overrasket over at se drengen med hjelmen på. Hun opfordrer ham til at tage hjelmen af med det samme. Selvom Kulien ikke har lyst til at gøre det, har han intet andet valg end at adlyde. Han tager langsomt og dramatisk sin hjelm af, så hans ansigt bliver blottet. I den næste scene bliver læreren læsset ind i en ambulance. Det viser sig, at hendes næse bløder, og at hun hyperventilerer på grund af Kuliens skønhed. De andre børn klager til skolelederen over, at den nye elev er for flot. Kulien løber ned ad gangen for at gå hjem, men bliver snublet af en af mobberne. De tager ham med ind i skolens lagerrum og præsenterer sig selv som Rangers. De kaldes Chico Tak og er en gruppe på tre bøller, som ledes af Sidi, rektors søn. De siger derefter, at de har brug for Kuliens hjælp til at bede pigen om at danse. I de sidste tre år har denne gruppe været en del af skolens afgangsklasse. De nægter at tage eksamen, før Sidi går til skoleballet med skolens smukkeste pige, Amanda. Hun accepterer dog kun frierier fra flotte mænd, så mobberne vil have Sidi til at fri til hende. De giver en uskyldig dreng, Kiba,
til opgave at hjælpe og vejlede Kulien. Kiba har også tidligere været offer for deres numre og er tvunget til at gøre, som mobberne siger. Kulien tager derefter sammen med Kiba til rektorens kontor for at indgive en formel klage over mobningen. Kiba ved godt, hvordan det vil ende, men følger alligevel med Kulien. Rektor er bekymret, fordi hans søn nægter at afslutte skolen, da Kuliens skønhed giver ham mulighed for at tage Amanda med til skoleballet. Vil rektoren have dem til at gøre, hvad mobberne ønsker? Om aftenen beslutter Kulien og Kiba sig for at lave næste dags opgave og slippe af med ansvaret. Kiba er den første person, der viser Kulien en venlighed, der ikke har noget med hans skønhed at gøre. Selvom dagen ikke går som planlagt, er han glad for at have en ven. Næste morgen tager de til BBMP i skolen. På skolen kan pigerne lugte drengenes tilstedeværelse, så da de ser Kulien bære en hjelm, beder hele skolen ham om at tage den af. Kulien tager sin hjelm af, og der opstår kaos blandt pigerne. Et par timer senere kommer nyheden i fjernsynet. Videoer af grædende piger med blodige næser, besat og hoppende op og ned, spredes over hele de sociale medier. Kulien er begyndt at blive kaldt for smuk. BBM-skolens smukkeste elever og model ved navn Amanda finder også ud af dette og forelsker sig øjeblikkeligt i Kulien. Han er den første person, der kan sammenlignes med hende med hensyn til skønhed og status. Hun sætter sig straks for at imponere ham. Da nyheden bliver offentligt gjort, samles en stor flok piger foran huset, og familien begynder at tage penge for at få adgang til huset. Kulien, der gemmer sig på gaden, ser sin familie i nyhederne. Han føler sig forrådt og udnyttet af sine egne. Da de kalder på ham, nægter han at gå hjem. Han bliver endnu mere vred, da hans kæledyrsfisk fejlagtigt bliver dræbt af en gruppie. Han befinder sig nu på taget af en bygning og gemmer sig for de gruppier, der agter ham udenfor. I vinden bag ham dukker en pige op og spørger ham, om han vil hoppe ud fra taget. Kulien ser overrasket på hende, fordi hans næse ikke bløder, og hun besvimer ikke ved synet af ham. Pigen nægter at tale og går væk. Kulien er så nervøs, at han knap nok kan tale. Dette møde gør hans dag bedre. Efter et stykke tid ringer han til Kiba, som tager telefonen og inviterer ham hjem til sig selv. Han og hans bedstemor inviterer ham til at blive så længe han vil. Da han kommer ind på Kibas værelse, ser han to sjældne samlerspilkort og bliver forbløffet over dem. De overrasker ham. Det går op for dem, at de har flere interesser til fælles, og at kortsamleri er en af dem. Den næste dag besøger de pigeskolen for at finde pigen fra i går. Mens Amanda møder Amanda og giver hende de forslagsmapper, som Sidney har sendt hende, lader Amanda som om hun ikke er imponeret over Kuliens udseende. Men efter at han er gået, bløder hendes næse voldsomt. Kulien ser sin kæreste på trappen, men pigerne omkring ham vil ikke lade ham komme tæt nok på til at tale med hende. I løbet af de næste par dage gør Kiba og Kulien alting sammen og bliver bedste venner. En dag tager Kiba Kulien med til en indendørs fodboldkamp, hvor han plejer at tage hen for at møde sin elskede Rai. Efter kampen ser Kulien en pige på taget, der arbejder i en butik i nærheden. Han kan ikke lade være med at stirre på hende. På dette tidspunkt dukker Kiba op og præsenterer ham for Rai. Kulien opdager, at hun er forelsket i Kiba. De ser ud til at være tæt på hinanden, hvilket gør Kulien jaloux. I aften har han svært ved at sove, fordi følelsen er ny og uforståelig for ham. Han kommer så i tanke om, at Akis er en kærlighedsguru og møder ham. Da de mødes næste morgen, bryder Akis ud i tårer af lykke. Han har ventet på denne dag for at give sin bror råd om piger. Kulien tilgiver sin familie for at have solgt ham til gruppis, for hvis det ikke var sket, ville han aldrig have mødt Rai. Brødrene går derefter til købmanden, mens Akis opstiller en liste over de ting,
som Kulien skal gøre for at imponere sin kæreste. Efter Akis forslag indser Kulien, at han stadig ikke kender Rei lige så godt som Kiba. Han ønsker dog ikke at opgive sin første kærlighed. Amanda kommer til drengenes skole en eftermiddag og giver Kulien en invitation til sin fødselsdagsfest. Sammen med dette giver hun ham en telefon. Samme dag går Kiba, Kulien og Rei til karaoke. Til sidst begynder Rei og Kulien at synge det samme sted. Mens Kulien synger en duet med hende, er Rei kun opmærksom på Kiba. Han opdager snart, at hun kan lide Kiba. Denne opdagelse gør hans hjerte jaloux, så da Kiba ikke er i nærheden, spørger han hende, om hun er forelsket i ham. Først benægter Rei det, men da Kulien lyver for hende om, at Kiba er forelsket i Amanda, bliver hun bleg i ansigtet. Hjemme igen ringer Kulien til Amanda og beder hende om en tjeneste. Hun går gladeligt med til at gøre alt, hvad han beder hende om. Den næste dag samles mange venner for at fejre hendes fødselsdag. Da Kulien og Kiba ankommer, hilser Amanda på dem. Men mærkelig nok virker Kiba mere interessant for hende end Kulien. Hun tager ham endda til side for at tale med ham alene. Samtidig ankommer Rei til festen og ser Amanda kysse Kiba. Hun er knust og løber væk. Kulien udnytter hendes sårbarhed og bekender sine følelser for hende. Rei takker ham, men hævder, at hun aldrig har set ham som mere end en ven. Selv efter at Kulien har planlagt en sammensværgelse mod hendes eneste bedste veninde, får han intet tilbage. En gruppe bøller ser også Amanda kysse Kiba og bliver jaloux og vred. De tæsker Kiba for det, og Kulien ser det fra øjenkrogen. Han er for bange til at gribe ind. Senere tager han Kiba med hjem og forbinder han så sammen med sin bedstemor. Kulien indser, at han har begået en stor fejltagelse. Den næste dag giver Kiba ham et legendarisk kort fra sin samling af kort, som Kulien længe har ønsket sig. Kulien tilstår alt, hvad han har gjort før. Kiba er chokeret over sit forræderi. Han erklærer, at han ville have forladt Rei, hvis han havde vist, at Kulien også kunne lide hende. Disse ord sår Kulien endnu mere. Til sidst beordrer Kiba ham til at forlade huset med det samme. Kulien indser, at han tager fejl, og går simpelthen. Efter en måned vender han endelig hjem. Hans familie er lykkelig, men det samme kan man ikke sige om Kulien. Han låser sig inde på sit værelse og taler ikke med nogen. Men mest af alt savner han sin bedste ven. Nogle gange mødes de, men de udveksler aldrig mere end et blik. Derhjemme bekymrer Kuliens mor sig om hans velbefindende. En dag kommer hun til ham og giver ham sin kæledyrest fisk, som aldrig er død. Hun fortæller ham også, at han kan gå tilbage til hjemmeskolen, hvis han vil. Familien ønsker ham alt andet end lykke og er villig til at gøre alt for ham. Kulien, der er rørt over deres ord, indser, at der er mennesker i hans liv, som støtter hans succes. Det får ham til at rette op på den situation, som han og Kibo befinder sig i. Næste morgen løber han hen til Rei og fortæller hende alt. Derefter går han hen til Kiba og forsøger at undskylde, selvom Kiba i første omgang afviser ham. Da han spørger om Rei, begynder han at fortælle hende, hvor meget han elsker hende. Kulien fortæller ham, at Rei har lyttet til ham i telefonen hele tiden. På denne måde genopretter han deres forhold og bliver deres ven igen. Et par dage senere tager de alle sammen til skoleballet sammen, hvor Rei er Kibas kæreste og Amanda er Kuliens kæreste. Som forventet vinder Kulien og Amanda titlen som ballets konge og dronning. Kulien overhører pigen foran om, at han ikke er så flot, og bliver straks forelsket i hende, hvilket bliver starten på et nyt forhold. Abonner på kanalen, så du ikke går glip af videoer som denne. Aktiver notifikationer og efterlad et like for at hjælpe kanalen. Tak fordi du kiggede ned.